Nej, drømmer du aldrig om bare at rejse væk? Væk fra det hele? Nej, altså har jeg ikke, hvad skal bruge her? Jeg kan give jer en update på centerets økonomi. Det går af helvede til. Så... Altså, mener du en fyring? Uanset om det er hende eller mig, der bliver fyret, så er det slut. Så er jeg ikke sammen mere. Men hvad hvis der var brug for to vagter? Siger du, vi skal sjæl og behøje lys dag? Hvis det er så gøres, så skal det gøres ordentligt. Ikke så smårapseri. Vi sender vagter. Ja, og dem pisser man ikke på. Sådan nu. De tyverier er ren gift for centret. Tyven er tilbage! Jeg har det. Hej, chef. Hold lige kæft. Jeg har løst det. Jeg ved præcis, hvad vi gør. Navnet er Patrick. Ja, okay. Hun hedder MC. Knuckles. To the face! Fletskud igen. Skal jeg snakke til den her klub? Ja. Og så tænk på hende. Så er der frokost. Jeg elsker udlandsmad. Det er kokosnødlarver. Man spiser dem levende. Jeg tror, du skal finde ud af, om du er med mig, eller du er med Patrick. Hvis man kan spille en lille rolle i andre menneskers lykke, så skal man gøre det. Ebbe? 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 Det er faktisk også det, jeg gerne vil snakke med dig om. Hej, Ebbe. Hvor hyggeligt. Ja.